I regnskabsskolen har vi undervist mere end 2.000 personer i at bogføre. Uddannelsen i økonomistyring går ud på at lære alt om, hvad der foregår i små og mellemstore virksomheders økonomier. Vi arbejder med budgetter, både etableringsbudgetter, hvis man overvejer at starte en virksomhed, og driftsbudgetter. Vi arbejder med likviditet. Hvor mange penge skal man egentlig have til rådighed for at kunne de ting, man gør? Og så snakker vi om bogføring. Der er noget gedigen debit- og kreditgymnastik indover, hvor man lærer at bogføre bilag hele vejen fra de helt simple bilag og videre til årsregnskabet, hvor vi slutter kurset af med at bogføre de sidste reguleringer og lave den udvidede selvangivelse. For at deltage på det her kursus er det vigtigt, at man interesserer sig for økonomi og har lyst til at arbejde med tal, fordi vi arbejder rigtig meget med tal. Kurset er ikke tilrettelagt for folk, der kan i forvejen. Forudsætningen er, at man har lyst til at gøre det, og man har lyst til at lære det, og også har lyst til at bruge rigtig meget tid derhjemme undervejs på at løse de opgaver, der bliver stillet mellem hver undervisningsgang. Når du er færdig, så kan du søge job som blæksprutte i små virksomheder, hvor der måske ikke er så mange i økonomiafdelingen, eller måske slet ikke er nogen i økonomiafdelingen, hvor der er én person, der sidder og styrer hele administrationen og økonomien. Du vil kunne ind og bogføre bilag helt konkret. Du vil kunne hjælpe i forbindelse med årsafslutningen, gøre dit materiale klar til revisor. Eller du vil kunne søge et job i en større bogholderifunktion. Uddannelsen var i 6 uger, og på de 6 uger der er der 10 fremmødedage og en forfærdelig masse hjemmearbejde. Vi arbejder på den måde, at vi løser opgaver, både derhjemme og i skolen. Så er der jo foredrag og oplæg og noget gruppearbejde. I den sidste del af forløbet, der løser hver kursist en opgave, som han eller hun selv har stillet, eller en af dem vi stiller, hvis de gerne vil det. Men de fleste kursister formulerer deres egen opgave, så den bliver så relevant for det, de gerne vil lige efter kurset som overhovedet muligt.